Hej hej igen. Og det jeg gerne vil vise jer nu, det er et lille spil, som jeg har kodet med kæmpe inspiration fra en YouTube-video, som jeg også lægger op på kanalen, og i hvert fald lige linker til. Han gennemgår, hvordan man koder de forskellige ting, og hvad man skal være opmærksom på. Det jeg bare gerne vil vise, det er det her. Det er selve koden. Til at starte med, så vil jeg vise spillet. Og det bruger Pygame, som vi installerede i den tidligere video. Og der kan man se her, hvad vi kan lige kigge lidt på koden. Jeg har her til at starte med, der har jeg defineret en masse sjove ting. Jeg har defineret bredden og højden. Jeg har defineret noget med noget farver. Spændende med det her farve, det er RGB farver. Det betyder, at der er 256 muligheder for hver farve. Der er 3 farver, der er rød, grøn og blå, tror jeg det er, red, green, RGB, blå, rød, grøn og blå. Og afhængig af hvad for kode man skriver ind, så får man nogle forskellige farver. Og jeg har valgt at gøre min egen prik rød og modstanderens prik blå. Og så har vi her, det er koden for at lave en skærm, bla bla bla. Så har vi nogle funktioner her, der beskriver hvordan modstanderen de skal bevæge sig, og den kopierer mængden ind. Det minder lidt om Scratch i hvordan man laver det, altså man laver nogle kopier, og man får kopierne til at bevæge sig. Selvom måden man skriver det på er selvfølgelig meget anderledes, som vi kan se her. Det er meget rart. Det er ligesom RStudio, hvor hvis man ændrer fonten, så er der forskellige farver, og det er meget rart for øjnene, at man lige har den her sorte baggrund med ikke alt for lyse farver. Og så er der noget definition her. Det er hvordan man bevæger sig. Der kan I se, at jeg bruger WASD. Og så har vi her, hvor funktionerne de bliver brugt. Og den her sørger for, det er faktisk, hvor mange FPS vi kører. Så jeg kører her på ned på 30. Nå, men så gælder det bare at aktivere det. Det er Command B. Og så skal jeg lige være opmærksom, fordi den drætter faktisk lidt, den her. Så jeg skal sørge for, at jeg kommer... Normalt så vil det bare hoppe op på jeres skærm. Men den her, den drætter lidt. Men det er det spil, jeg har kodet. Øj! Målet med spillet er at undgå de blå bokse, og i det jo flere du undgår, jo hurtigere går det. Der er aldrig mere end 10 på skærmen, har jeg gået den til, men det begynder lige pludselig at gå meget hurtigt. De bliver fordelt tilfældigt, sådan semi-tilfældigt. Og lige så stille begynder det at gå meget hurtigt, men der kommer færre af dem. Men så begynder det så, hvad det er. Så I kan se her, nu kommer jeg op, fik jeg en high score på 75. Og hvis man er interesseret i koden til det, så linker jeg til ham her manden, som gennemgår hele vejen igennem, hvordan man skriver koden, og hvordan man retter i den, og hvordan man gør det bedre og federe. Jeg har selv lavet mine egne lille ændringer på det i forhold til hastighed, og i forhold til farver, og i forhold til styremekanismer. Men jeg synes det her, det var noget meget sjovt. Som I kan se, så loader den stadig. Den her MacBook, jeg bruger, er lidt gammel og meget langsom for tiden. Men normalt så kræver det her ikke så meget. Jeg tror, at selve spillet fylder mindre end 1 megabyte. Så det er ikke noget, man skal være nervøs for. Jeg tror kun, vi er ude i kilobyte. Ja, men det er et lille spil, man kunne lave i Pygame. Og jeg tænker, at vi som forløbet fortsætter, så kommer vi til at lave en masse forskellige. Det glæder mig virkelig meget til. Nå, hej hej.